Hej og velkommen til. Jakob Lino Jensen er lektor i medievidenskab og Aarhus Universitet. Hej. Hej. Hvad har du at sige til det her FOMO-tendens? Jeg har at sige, at FOMO-tendensen eksisterer i høj grad også i Danmark. Det er især teenager, der føler sig forpligtet til at være på Facebook og de andre sociale medier. De vil måske egentlig ikke være så aktive på Facebook, men alle invitationerne til fødselsdage og fester og arrangementer, som de skal til, det sker via Facebook, og derfor føler de sig nødt til at være der, når det sker. Ja. Godt. Farvel. Jeg skal være komme. Og nu skal vi byde velkommen til Anders Kolding Jørgensen, som er internetpsykolog. Hej. Nej. Hvad mener du om det her? Jeg mener ikke, at forklare på behov for at chatte Facebook skyldsfrygt, men derimod en fanedæmmelse, der rammer hjernens belønningssystem. Det er lækkert at få likes, og det er lækkert at få henvendelser. Det fungerer som små bolcher til hjernen. Vi bliver belønnet for et bestemt adfærd, så derfor skal vi lige ind og se, om der er kommet noget. En af de vigtigste belønninger, vi får, er anerkendelse fra andre, og på Facebook er anerkendelse blevet sat i system. Ja, tak fordi du kom. Og velkommen til Malene Charlotte Larsen. Tak. Hej. Hej. Hvad er afhængighed? For de fleste kan i virkeligheden godt lade være med at gå på nettet. Men det er tilgængeligt, derfor vi gør det. Det er blevet en vane. En del af det vi bare gør, som at tænde for kaffemaskinen om morgenen. Hvis vi tog internettet fra de unge, ville de helt sikkert savne det. Men de fleste af os vil også savne kaffen om morgenen, hvis vi var løbet tørre, eller hvis kæresten ikke satte det over for en. Hvis nu kæresten var ude at rejse eller noget. Der er mange handlinger, der er blevet så integreret i vores hverdagspraksis, at vi savner dem, når det ikke er muligt. Hvis vi er afhængige af noget, er det ikke selve teknologien, men vores venner, vi er afhængige af. Aktiviteten på nettet stiger, når vi har allermest travlt. For eksempel kan man se ekstra aktivitet på Facebook i eksamensperioder, fordi at det netop er i sådanne perioder, at vi sidder meget alene. Over nettet kan man nemt bevare kontakten og involvere andre i, hvad man laver, selvom man ikke er sammen. De sociale netværk kan imødekomme kedsomhed eller ensomhed. Der er en måde at være alene om at være sammen på, eller at være sammen om at være alene. Jeg har snakket med en pige, som fortalte, at hun og hendes veninde nogle gange var lukket på, uden at kommunikere med hinanden. Bare det at vide, at veninden var der, det var rart for hende. Så det er altså vennerne, som får dig til at klikke ind på Facebook eller andre sociale medier. Og ikke teknologi. Helt rigtigt. Godt du er kommet. Tak skal du have.